Gennem mere end 70 år har Konstruktor Danmark leveret lager- og logistikløsninger. Og vi har hjulpet tusindvis af kunder med at opnå deres ideelle lager. Når først reolerne er monteret og jeres nye lager indrettet, begynder lagerlogistikken at tage form. I alle travle arbejdsmiljø er tiden knap, og kravene store, og der kan ske skader på reolerne, hvilket kan medføre alvorlige ulykker, hvis skaderne overses. Arbejdstilsynets retningslinjer foreskriver, at et hvert lager skal kontrolleres af en sagkyndig minimum hver 12. måned. Så hvordan kan vi hjælpe dig? Vores system fortæller os, når det er tid til et nyt eftersyn, hvis I skulle glemme det. Inden vores kontrollør går i gang, følger han op på ændringer siden sidste eftersyn og forklarer, hvad der vil ske under dette eftersyn. Nogle gange bliver skader ikke rapporteret af lagerpersonalet og kan dermed forblive ubemærket. Under eftersynet tjekkes alle stigeben, bjælker og afstivninger for at sikre, at de lever op til gældende standarder. Selv svært tilgængelige områder skal tjekkes, da skader kan opstå på selv de mest usandsynlige steder. Det er vigtigt at sikre korrekte dimensioner og produkttyper, når skader observeres. Det er også nødvendigt at kontrollere trukværn, da de ofte bliver beskadiget i den daglige drift. Dette trukværn kan synes intakt, men på grund af en påkørsel er tolerancen på trukværnet nu overskredet, og dette opmærkes. Standarden kræver, at vi anvender et system med trafiklys for at klassificere problemområder og synliggøre skader. Farven indikerer omfanget af skaden, samt hvor hurtigt den skal udbedres. Nogle forhold kan hurtigt afhjælpes, andre er mere krævende og kan betyde, at vi må vende tilbage og udskifte de beskadigede dele. Hvis kontroleftersynet afslører et problem i rød kategori, vil vi også her rådgive jer om den bedste fremgangsmåde. Efter hvert besøg gennemgår I sammen rapporten, og du får en her-nu-status på dine lagerreoler. Vi registrerer eftersynet i vores system og fremsender kontrolrapporten til jer. Sikkerhed er et skridt på vejen til et sikkert arbejdsmiljø. Som ekstra service tilbyder vi sikkerhedsseminarer, der kan skræddersys til jeres behov. Hvis I ønsker det, kan seminaret afholdes på jeres eget lager i et reelt miljø for jeres team. Så hvad sker der mellem hvert eftersyn? Vores kontrollører står til rådighed for at hjælpe jer til enhver tid. Så lad os, Konstruktor, være en aktiv medspiller i din virksomheds sikkerhedsarbejde. Konstruktor Danmark forøger sikkerheden ved at tænke inside the box.